i gang. Vi skal i gang. Det bliver en fantastisk aften, mine damer og herrer. Det kan jeg lige så sige. Og nu begynder jeg at læse op her. Vi skal nemlig grille og hylde 2 kendte politikere for deres umådelige idérigdom og deres ulidelige evne til altid at fortælle os om dem. Og det gør vi med nogle forholdsvis rigtig sjove komikere, som kommer ind herover, mine damer og herrer. Og forholdsvis, det vil sige forholdsvis, hvis vi har Jim Carrey her og Bertel Haarder her, så er de her. Det er det sjovhedsniveau, der er. Mine damer og herrer, så godt imod Jonathan Spang, Carsten Eskelund, Omar Masuk, Sebastian Dorset og Lasse Remmer. Og mine damer og herrer, den første til at blive grillet, det er Dansk Folkepartis store sejrsherre Morten Messerschmidt. Vi skal møde en mand, der ikke altid har det nemt. For nylig var der nogen, der spraymalede populistiske fjols på hans plankeværk. Og politiet har anholdt 34.000 mulige mistænkte. Han har et interessant navn, opkaldt efter en tysk flyvemaskine. Jeg vil gerne have, at I giver ham en stor hånd for at møde op til netop det her arrangement. Morten Messerschmidt, jeg vil få ham. Morten, er du klar over, hvad det er, du er gået ind til her? Ja, du er... Nej. Tusind tak, Morten, fordi at du har tænkt dig at lade dig grille af de her dejlige mennesker. Og grillningens tradition er uger gammel. Vi siger en masse forskellige sandheder og usandheder om Morten Messerschmidt, og så får Morten lov til sidst til at komme med et comeback, og det glæder vi os selvfølgelig til. Hvorfor når du har lige peaket? Jeg prøver bare comeback i aften, Morten. Sådan der. Nå. Men den første taler, han er en mand, som om morgenen ligner Birthe Rønn Hornbæk, og ved sengetid Knuthenborg Safaripark. På nuværende tidspunkt, der er vi så uheldige at ramme lige der, hvor han ligner sig selv, mine damer og herrer, Jonathan Spang. Tusind tak, Jan. Det er super. Jeg er rigtig glad for at få lov at være en del af det her, og at du har trukket hele det der politikken plus segment ind som provinsens store forsvarer. Det er enormt smukt, og hvordan du er villig til at tage hele karriere-nedturen en gang til for en enkelt sjov aften på Bornholm. Tusind tak. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg er stolt af at dele scenen med de her fantastiske mennesker. Vi har blandt andet helt ude på fløjen Lasse Remmer, der altid bliver omtalt som Danmarks klogeste komiker. Ikke specielt meget en kvalitet, kan man sige. Men så kan man i hvert fald, hvis det ikke er sjovt, så kan man spørge sig selv, men var det klogt? Det er lidt ligesom at være den bedst klædte curlingspiller. Det har ikke så meget med disciplin at gøre, men derfor kan man selvfølgelig godt nævne det alligevel. Og så er der Carsten Eskelund, fantastisk. Den eneste rigtige repræsentant for folket. Ludfattig og overhovedet ikke interesseret i politik. Men lad os komme i gang. Det skal handle om dig, Morten. Kære Morten, det er en hyldest fra mig til dig. Efter det rekordstore stemmeantal ved parlamentsvalget, så må det have været svært at få armen ned. Men det, der imponerede mig mest, det var, at allerede samme aften, der fik du fjernet fokus fra at have slået alle rekorder og hen på det, som i virkeligheden er det interessante, nemlig den nye CD. Og jeg tror kun, jeg har set Anders Matthesen forsøge på at smadre en større karriere med en dårligere plade. Men jeg kan love dig, at jeg vil være rigtig sød i aften, fordi jeg ved, at du jo er formentlig Danmarks kommende statsminister. Og jeg har jo altid haft... lad os være realistiske. Jeg ved godt, I læser politikken, men I kan godt se, hvor det er på vej hen. Der var der ikke nogen, der troede på, at de kunne have mere fremgang med ham Kiksen, Tusen. Det er han knægtør. Og så er der Morten, når han tilbage om 5 år fra Europa. Du ved, forklarer sig, at jorden ikke er flad, alt det der. Så... Bo Lidegaard griner ikke. Det er jeg ked af. Nå.
Men nej, det jeg vil frem til, at jeg vil jo rigtig gerne være kulturminister en dag, så derfor har jeg tænkt mig at tage hele den her tale lidt med fløjtshandsker på. Fløjtshandsker dyppet i harpiks og glasskår. Man hører jo altid om dig, Morten, at du er så utrolig intelligent. Og det er ganske givet også rigtigt, men du har også fået placeret dig et sted, hvor omgivelserne jo... Du står jo side om side med mennesker, der i ramme alvor siger, at ålefiskeri skal gøres lovligt for ældre medborgere for at hæve deres livskvalitet. Og folk, der siger, at hvis min hund ikke må skide i badevandet, så er det et knæfald for muslimerne. Så er det jo let at fremstå som et geni. Det er selvfølgelig ikke helt fair. Jeg ved også, at du har gjort det rigtig godt i andre sammenhænge. Her tænker jeg selvfølgelig på Big Brother, hvor du også virkede intelligent. Du er en af de få, der har fået en rigtig karriere ud af reality. Det er vel bare dig, Simon Emil Ammitzbøll og Biker Jens. Og Morten er med på noderne. Han er altid skarp at se på. Og der er jo ikke noget mere trendy nu, end at danne par med en MILF. Men det er som om, at Morten, du tager det skridtet videre. Det behøver jo ikke være en, der kunne være ens egen mor. Der har været meget snak frem og tilbage om grøften, og det skal vi selvfølgelig også lige vende. Blev der hejlet, blev der ikke hejlet, og jeg synes, det er så ærgerligt, at du har skulle igennem det. Fordi der blev ikke hejlet. Det ved jeg, for jeg var der. Jeg var selvfølgelig også ude at fejre Hitlers fødselsdag med en dejlig frokost. Det er alt for sjældent, vi klapper af Hitler, ikke? Og det, der sker, det er, at Morten henvender sig til restaurantchefen og siger, undskyld, kunne vi få en anden tjener? Jeg vil gerne have en høj lystjener. Han må gerne være så høj. Det er fordi, at ham tjeneren, vi har nu, han går mig kun hertil. Og det vil være rart med en rigtig høj tjener. Han lugter også en lille smule, den tjener, vi har nu. Tusind tak. Jeg synes, det er stort, at du stiller op, Morten. Tusind tak. Jonathan Spang.